Hej YouTube, velkommen til. I den her video vil jeg vise jer, hvordan I installerer dronemodet i GTA 5. I skal bruge tre ting. Xbox 360 emulator for at få signalet fra jeres Terranis eller anden fjernbetjening lavet om, så det ligner en Xbox controller. Så skal I bruge modet. Og så script hook, som er det, som kører modet. I kan bare starte med at installere L3. Og I skal nok vælge et 64-bit version, eftersom at GTA nok kunne køre på det. Når det så er gjort, så skal I finde jeres download-folder til GTA. Det kan I gøre ved at højreklikke på ikonet og klikke Open File Location. Eller åben filplacering på en dansk computer. Så skal I så tage det her 360. Læg ind i jeres folder. Så skal I også bruge det her script hook. Bin. Læg de her tre filer ind. Og så sidst quadcopter modet. Og lægge de her tre filer ind. Og så modet installeret. Så skal I lukke det her. Nu skal man så indstille ens fjernbetjening. Så skal I få assignet alle knapperne rigtigt. Så I starter med X, så klikker I Record, så tager I den bare ud til højre side. Så Y, så tager I den op. Nu virker den korrekt. Så hen på den anden, så tager I også X hen til højre. Og så Y op. Og så burde det fungere. Så skal I hen A og X for at kunne komme ind til settingsene. Så tager I og klikker Record. Og så tager den switch, I gerne vil have. Og igen, record. Så de nu begge to virker. Så skal I så ind i left thumb. Sæt dead zone på begge to til 24% eller anti-dead zone. Og det er bare, så det fungerer ordentligt i GTA. Og det skal I også gøre på den højre. Så save. Så det er helt saved her. Så kan I lukke det her. Og så er I klar til at spille. Jeg kan lige vise jer nogle settings inde i spillet, inden man kan komme ordentligt i gang. Sådan ved at være inde. Man, that bitch is so lazy. Nu fungerer fjernbetjeningen. Så skal I holde tab nede, så skal man ind på våbenmenuen, og så klik enter. For at komme ind i dronetappen. Det gør jeg ved at klikke A og X samtidig. Så vil jeg anbefale, at I går ned og tog. Og ændre på jeres rates og X-pillet. Og under drogen, så skal I klikke No Frost og stikke en down. Hvis ikke stærk i sæt lidt op, hvis den er
gravity er lige lovligt lavt, når man flyver. Kameraet er også sådan.